Goddag, I er lige kommet med mig på arbejde. Jeg sidder lige her på patrulje her i den dejlige arbejdsbil, jeg har fået her. Håber, at det kommer til at gå godt i dag. Så ja, kører vi lige så stille her. Venter vi lige. Hvad satan? Hvem er det? Det må han så slet ikke, det der. Jeg tror lige, ham der skal vi lige se, hvem fanden det er. Ham har jeg godt nok ikke set. Nu må vi lige se, om vi kan få ham ind her. Hold op, han er rigtig ved at køre galt her. Han er rigtig ved at køre galt. Hold op. Nu må vi lige... Nu må vi lige se, om vi kan få ham ind på siden her. Ej. Hallo? Hvad tænker du på? Ej, nej, min bil. Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Hun kører så stærkt. Sig sandheden. Sig sandheden. Sig sandheden. Du skal, jeg render lige over og henter termometer her. Skal lige se. Ja. Jamen, du får lige den ind i munden der. Så. Ser vi lige. Jamen, så bliver vi lige nødt til at vente. Jeg render lige over og pisser herovre. Det er dejligt. Og må vi bare håbe, at han ikke kører her lige om lidt. Nej. Hvad tænker den mand dog på? Ja, skal vi lige se. Ej. Det er lige hvor fandme snart galt. Min kollega, han skal køre der. Ej. Hvad tænker han dog på? Hallo? Nu stopper du. Stop så. Stop. Ej. Hvad tænker du dog på? Ej. Jeg vil lige se, om vi kan få fanget ham her. Ej, den er godt nok hurtig, den her. Nu er det nok. Nu er det simpelthen nok. Det er. Altså, hvad tænker du dog på? Nu bliver den... Altså, jeg kan ikke stole på det, så nu skal du hoppe ind i min bil. Nu skal du sætte dig ved siden af mig. Sådan. Jo, eller så. Jeg ramte dig ikke, mand. Så skal vi have derhen på politistationen. Ja, det kan godt være. Ja, jeg er nu så helt sikker på det. Nej, det kan jeg vel godt lidt se. Nu kan jeg jo lige have den på politistationen.
frustrationen der. Vi tager lige en gennemvej. Det gør alle. Ja, det har du da også selv gjort. Det var lige ud. Ej, au, for søvn da. Og nu synes jeg også, du skal passe på. Du har i hvert fald drukket mere, end jeg har. Det er en anden snak. Det har du ikke hørt. Ej. Hvad? Ja. Jeg tror lidt, jeg har glemt. Jeg har sådan glemt. Jeg har sådan glemt min GPS, så jeg kan ikke helt finde rundt. Altså, jeg håber, vi kører på vejen, for jeg skulle ikke helt se noget. Øj! Og der var en regn, simpelthen. Det er ikke lige... Så! Hvad tænker ham der er lige på? Nej! Nu venter du lige. Tak for turen. Vi ses. Nej, hey! Kom her! Kom tilbage! Okay. Vi skal lige have parkeret bilen. Så. Vi ses. Nej. Kom med. Du skal med. Kom med nu. Okay. Skal du lige med ind her? Skal du lige derind? Okay. Det er godt. Vi ses så. Vi ses. Jeg skal lægge kontorarbejde. Nå, lad os lige se, hvad der er herinde. Jeg kan lige vide, om han er løbet væk. Nå, det tænker jeg nok. Det er nok. Nå, vi ses igen. Du er fandme farlig, mand. Så er det lige kontorarbejde. En lille. Hey, stop her. Stop.
Hey! Stop i låsen navn, jeg har et pistol i hånden. Stop! Nej, nu er nok. Shit! Kom nu. Hvor er han mon henne? Hvor er han mon lige henne? Hey, det der. Så, nu er det nok. Stop. Nu er det nok. Nu er det nok. Mit hoved. Jeg tror jeg også det var det. Husk like og subscribe. Jeg tror vi fanger om en anden dag. Hej.